vil jeg gerne præsentere satsens form. Den er opbygget som en rondo med formen A, B, A, C, A, D, A. Og A altså ritornellet, mens B, C og D er episoder. Og ritornel, det kommer af det latinske ritornare, der betyder tilbage. Og det karakteristiske for rondoen er altså den her tilbagevenden til temaet, til ritornellet, dog med en vis grad af variation. Ja, men lad os kigge på noderne. Det første ritornel her, det går i F-dur, og det består af motiverne A og B med formen A, A, B, A, A. Og det første A, det spilles altså i forte, mens andet spilles i piano. Og det er det, der betegnes terrassedynamik. Motivet B går først igen i det sidste ritornel, så de mellemliggende ritorneller består kun af motivet A. Fra takt 13, det er her, der har vi valgt at kalde det for ritornel for solisten, og man kunne have fortolket det som en episode, men fordi det lægger sig så tæt op ad ritornellet, har vi valgt at kalde det A-mærke, og så lade det indgå i første ritornel. Og vi har så igen ritornel A, herefter, inden der sker noget nyt, i takt 32. Og der har vi altså så vores første episode, og det er også meget tydeligt i nodebilledet, at den adskiller sig meget fra ritornellet. Det er en lang episode. Den strækker sig helt, skal vi lige se, herover. Sådan. Den strækker sig altså helt til takt 58. Der har vi ritornellet igen, men denne gang der går det i G-mol, som altså er subdominant parallel til F-dur. I takt 68, der har vi så en ny episode, og den, det er så episode C, som hurtigt afløses af ritornellet hernede i takt 75 med en lille optakt. Og det her ritornel, det er altså i C-dur, som er dominanten til F-dur. Og så sker der lige lidt spændende her, som de andre sikkert vil komme omkring. I takt 90, der har vi så vores sidste episode, og den går helt frem til takt 107, hvor den afsluttende ritornel spilles i F-dur, som jo altså er tonika. Og her har vi så igen motiverne A og B i spil i formen A, B, A.